Jeg er taget til Hellerup for at se på en bil, der er til salg på DBA. Søren, det er dig, der har bilen til salg. Ja. Og jeg tænker, at vi ligesom skal lege gæt en bil. Du må servere tre ledetråde, så folk de kan gætte med. Ja, det er jo ikke en ny bil. Det er en ældre dame. Den nummer to ledetråd. Den er lav, og den er bred. Ja. Det ville stadig gøre, at jeg havde alle biler at vælge, men jeg ville ikke have nogen idé. Hvis man så ligesom skulle sparke den helt ind med en nummer tre ledetråd. Fælgene. Hvis vi lige kigger lidt her under skørtet her, der kan man jo så se teledejelsene i fælgene. Og for dem, der er lidt bilnørder, de vil helt stensikkert gætte det. Så hvis du endnu ikke med de her tre ledetråde ved, hvad det er for en bil, så er du simpelthen ikke nørdet nok. For det burde du altså vide. Nu har I nok gættet, at det er en Porsche, men det er ikke en Porsche 911. Nå, Søren, så fik vi afklaret, at det er en Porsche, og det er ikke en 911. Nej, det er afløseren. Det er forbedringen af 911'erne i virkeligheden. Den hedder 928. Okay, så det er sådan den bedre nye model, eller ja, hvad? Den var måske før sin tid i det, at den var lavet på at få bedre sikkerhed i biler. Og mere miljøbevidst faktisk, allerede tilbage i 70'erne. Okay, det er jo lidt nye værdier faktisk, dem vi også har i dag. Ja, så på mange måder er den meget før sin tid. Men hvordan kan det være, hvis 928'eren er bedre end 911? Hvorfor er det så 911, jeg kender? 911'eren er også en kultbil. Og fordi den har været der i så mange år, helt siden 60'erne. Men den her har alligevel været der i 25 år. Den okay. her er også lavet lidt mere, hvis man skal sige det sådan, morfar-agtig. Der er plads til børnene i, og der er mere plads til bagsæder og til bagagerum også. Okay. Det er den første Porsche med motoren foran. Okay, og det er meget aflangt motorrum også, ikke? Ja. Hvorfor har man ikke brugt siderne? Det er fordi, bilen skal kunne dreje. Så der skal ligesom være nogle skal. De andre biler kan også dreje. Ja, okay. Hvad er det, du er vild med ved den her bil? Altså designet. Jeg kan godt lide det der lidt futuristiske design. Den har ikke en masse ting, der stikker ind og ud. Den har ikke, som mange biler har, sådan en skærmlæbe, der stritter ud. Ja, det er rigtigt. Den er bare en del af formen. Af okay. en form. Der er heller ikke nogen skulder på, som går ud over kanten her. Men det er bare en form ud i et. Steve Jobs, da de lavede iPhone, så sagde Steve Jobs, den skal være ligesom min Porsche 928. Er det rigtigt? Hvis du tog den her ud her, ikke? Ja. Det er stort set en iPhone. Man kan jo godt mærke, at du godt kan lide den, fordi du siger skuldre. Altså, så er det som om, vi snakker om en eller anden person, ikke? Og læber. Hedder det skærmlæber? Ja, skærmlæber. Det lyder også lidt dirty. Ja, det lyder frækt. Men Søren, noget jeg har lagt mærke til, det er, at der står Bosch på de her lys. Og det kender jeg jo. Det er jo min skruemaskine derhjemme. Er det normalt, at de leverer lys til sådan en Porsche? Ja, Bosch de leverer masser af udstyr til bilindustrien og har gjort det i rigtig mange år. Ja, Julie, du kan jo få lov til at se Bosch lige om lidt her. Okay. Nej! Nej, hvor sjovt! Det er jo sådan helt lygteagtigt. Get out and drive. Skal vi køre? Ja. Som man siger. Det synes jeg, vi skal. Altså, er man ikke i tvivl om, det er sportsvogn. Og vi sidder også lavt. Sidder langs vejen, ikke? Jo. Kører du i Netto i den her? Det kunne jeg godt gøre. Det kunne jeg sagtens gøre. Det kunne du godt. Okay, men og det gør jeg også. Det gør jeg også. Okay. Lige netop i den her. Okay. Den her bil er blevet lidt en garage queen for mig, desværre. Og det er måske også grund til, at jeg skiller mig af med den her. Ja, det er lidt øv i hvert fald, når den bare står i garage. Men det er det. Vi skal ud og køre. Ja. Og det er noget med, det er jo ikke kun den her 928, du har, vel? Nej, der har lidt flere. Jeg har samlet lidt. Det er lidt ligesom kvinder og sko, ikke? Jo, det kan vi godt lide at mange af. Men det er jo lidt dyrere lige at købe en til bil. Du har sat den i stand, bilen. Ja. Har du oliefinger? Nej, det var faktisk det, jeg skulle lære her, fordi jeg har jo kun lært at tegne biler og se på former af biler. Ja. Så jeg synes faktisk, det kunne være lidt skægt at få hænderne i gryden i dejen. Men Søren, alle de her tegninger og biler og sådan noget, altså er du bildesigner? Ja, jeg er faktisk uddannet bildesigner. Ja. Og har arbejdet for blandt andet Lancia, men lige nu arbejder jeg meget. Det kender jeg godt, det mærker. Kender du, tror jeg? Ja. Men ellers så tegner jeg både møbler og skibe. Nogle gange skal man tire sin kreativitet, for ellers så sidder man og tegner det samme om og om igen. Søren, ved du om, når man designer biler, har man altid en idé om, det skal ligne noget andet? Der har været mange, der har brugt hegn som inspiration, fordi den har den bedste
strømlinet form. Ja, det skal da altid være sådan nogle fede dyr. Altså, det er jo aldrig klumpedumpe dyr. Der er jo ikke sådan en flodhestbil, vel? For eksempel er der jo et rugbrød. Nå ja, okay. Det er ikke så sex. Det er ikke så sex. Jeg ved så ikke, hvad der kom først. Om de havde tænkt på et rugbrød først. Ej, okay, det er godt set. Det var faktisk et rigtig godt eksempel. Har du altid interesseret dig for biler? Ja. Altså, lige siden jeg har været helt lille, har jeg interesseret mig for biler. Men det har altid været... Jeg har også en bror, som er mekaniker. Så derfor er der selvfølgelig også kommet noget af det. Men det har altid været designet for mig. Design, farver, former, funktioner. Man kan jo løfte rattet her også, og det er igen sådan noget, som Porsche har i forhold til funktioner, ikke? Og det her, det er jo... Og det er ikke en fejl, det der. Det er ikke noget, du har lavet, hvor du pillede lidt for meget. Nej. Det er fantastisk, at man tænkte på det allerede i 75, ikke? Men hvorfor kan man det? Ja, det er jo for, at man får en bedre siddeposition eller ergonomisk i forhold til længde af krop og okay. Længde af arme. Det hvis man måske har en lidt længere overkrop, så må man lige løfte den op. Så kan man lige løfte lidt længere op. Nå, Søren, tak for turen. Det var så lidt. I en sportsvogn. Skal vi mødes i enden, eller nede ved bagenden, tænker jeg? Lad os det. Hvad var det, du sagde til mig, den lignede bagenden? Der er nogen, der siger E.T. Ja, det kan jeg godt se. Alien. Ja. Det futuristiske look. Ja. Men hvor mange vil købe E.T.? Hvad har der været af henvendelser på den? Der er rimelig stor opmærksomhed, og også i udlandet. Okay. Så, der er jo ikke så mange af de her modeller heller. Og tyskerne er virkelig begyndt at vågne op omkring de andre modeller fra Porsche end bare 911'eren. Okay. Hvad har du sat bilen til salg for? Det er faktisk ret spændt på. 378.000. Ja, okay. Det lyder da egentlig ikke så dyrt. Nej, altså i forhold til, hvad du får for en 911 og den kvalitet til samme pris, så får du rigtig, rigtig meget god bil for pengene. Ja. Plads og komfort og kvalitet. Altså du får ikke en renoveret 911 til de penge. Nej. Jamen Søren, tusind tak, fordi jeg måtte rejse med i dag. Du er meget velkommen. Og tak for alt. Det var hyggeligt. Snak om form og farver. Held og lykke med salget. Tak.